sammen skal vi lave det mest fantastiske anti-mobbeshow, som Rødovre nogensinde har set. Er I med? Ja. Godt. Nogle af børnene er vel også gode? Nej, de er rigtig dårlige. Det her går ikke. I morgen kommer der 4 nye elever, og de skal være en del af din teatertrup. Hvad ved med I? Har I lavet noget? Jeg har været på julemærke her. Glæd dig til TV2's nye familieserie, Hjørdis, mandag kl. 20 på TV2. Og det er sådan, man laver teater.